Mumidalens detektiver. Mysteriet om frimærket af Päivi Arrhenius. Forlaget Lambert. Mumidalens detektiver. Sikke noget. Himulens værdifulde frimærkssamling ligger spredt for alle vinde. Og hvorfor i alverden kommer postbudet retur med Mumimors brev til Mumitanten? Bare rolig. Der er ingen grund til bekymring, for Mumidalens dygtige detektiver, Mumitrolden og Snif, kan hjælpe, både med at samle frimærker op og opklare mysteriet. Lad de yngste i familien lære Mumitroldene at kende gennem de enkle, underholdende historier om Mumidalens detektiver, som kort og humoristisk præsenterer Tove Janssons forskellige karakterer. En dejlig sommermorgen bliver freden i Mumidalen pludselig afbrudt af en forfærdelig klagen og jamren. Hvad i alverden er der sket? Mumitrolden og Snif beslutter sig for at undersøge sagen og løber ned til stranden, hvor lyden kommer fra. Nej, Himulen har tabt sin frimærkesamling ud over skrænten. Alle frimærkerne er røget ud og ligger spredt for alle vinde på stranden nedenfor. Mit livsværk, min uvurderlige samling af sjældne fejltryk og fine førstedagsmærker, jamrede Himulen opgivende. Bare rolig. Vi skal nok hjælpe dig med at samle dem op, siger Mumitrolden beroligende. Ja, og det i en fart, inden vinden tager dem alle sammen, tilføjer Snif. I mellemtiden hjemme i Mumihuset. Mumimor har slet ikke hørt Himulens klagen. Hun er nemlig optaget af at skrive et vigtigt brev. Bærbuske og æbletræer har givet en god høst i år. Dog har der været orm i gulerødderne. Det ville være dejligt, hvis Mumitante kunne få tid til at komme og besøge os her i Mumidalen, inden det bliver vinter. Tak igen for de smukke grydelapper, som du sendte med i dit sidste brev. De var meget kønne og er allerede taget i brug. Hilsen til hele familien med ønsket om et godt helbred til jer alle. Kærlig hilsen, Mumimor. Så er det klaret, tænker Mumimor tilfreds. Nu skal jeg bare have skrevet adresse på konvolutten, og hvor har jeg nu lagt frimærket? Der er det. Tak, lille fugl. Da Mumimor er færdig med sit brev, kalder hun ud af vinduet. Lille My, er du sød at lægge brevet her i postkassen for mig? Det kan jeg godt, svarer lille My.
På stranden har Hemulen, Mumitrolden og Snif samlet alle de frimærker, som lå spredt rundt omkring i sandet op. Jeg håber, vi har fundet dem alle sammen, siger Mumitrolden. Det ser sådan ud, siger Snif med et suk og ser sig søgende omkring. Nu vil det gøre godt med et glas saft. Vil du med hjem til Mumihuset og have et glas hindbærsaft? Spørger Mumitrolden høfligt Hemulen. Tak, men jeg vil gerne hurtigt hjem og have styr på mit frimærkealbum. Jeg tror, at det tager et øjeblik eller to, før jeg får orden på det igen. Men tusind tak for hjælpen. Nogle dage senere, da Mumitrolden, Snif og Snorkfrøkenen er på vej hjem fra stranden, møder de en meget trist Hemulen. Hvorfor er du så trist på den ellers så dejlige morgen? Spørger Snorkfrøken venligt. Jeg har mistet noget meget vigtigt i min prægtige frimærkesamling. Det er meget sjældne og værdifulde fejltryk. Gul 3 skilling banko. Jammer Hemulen. Jeg har ledt efter det overalt, men forgæves. Det må være ført bort med vinden, da jeg tabte mit frimærkealbum ud over skrænten. Vi fandt åbenbart ikke alle frimærkerne. Det var da uheldigt, siger Mumitrolden medfølende. Hvordan skal Hemulen nogensinde blive glad igen? Tænker Snif, da de går videre. Ved Mumihuset ser de postbudet på verandaen. Han har et brev til Mumimor og Mumifar. Jeg beklager, men vi kunne ikke bringe brevet til jeres tante ud. Hvorfor ikke? Spørger Mumifar undrende. Frimærket er udenlandsk og i øvrigt mere end 100 år gammelt, forklarer postbudet. Heldigvis stod I som afsender med navn og adresse, så vi kunne komme til at returnere det. Jeg har da aldrig hørt mage, udbrød Mumimor. Hvordan i alverden? Jeg er sikker på, at jeg købte et nyt frimærke på posthuset. Jeg husker stadig, at det var faldet ned fra bordet, og en lille fugl kom med det i næbet. Men da de kiggede nærmere på frimærket, må de indrømme, at det ser lidt anderledes ud. Pludselig forstår Mumitrolden. Jeg tror, jeg ved, hvad der er sket, siger han. Men det er bedst at være sikker. Kom, Snif. Det er lige en opgave for Mumidalens detektiver. Mumidalens dygtige detektiver, Mumitrolden og Snif, finder deres forstørrelsesglas frem og undersøger Mumimors værelse grundigt. De kigger under møblerne og gennemgår alle kroge og sprækker, indtil Snif udbryder. Her under bordet ligger et frimærke. Det må være det frimærke, som Mumimor troede, hun satte på brevet til tante, siger Mumitrolden glad.
Og så skynder de 2 detektiver sig hen til den, der kan fortælle, om Mumitrolden har gættet rigtigt. Himulens glæde kender ingen grænser, da Mumitrolden og Snif viser ham den kuvert, som postbudet kom retur med. Han genkender frimærket lige med det samme. Perlen i min samling, den gule træskilling. Hvilken fantastisk dag. Men hvordan i alverden er frimærket havnet på brevet her? Mumitrolden og Snif forklarer Himulen, hvordan en fugl kom ind på Mumimors værelse med frimærket i næbet, og at det ved et uheld blev forvekslet med det nye, som var faldet på gulvet. Mumimor havde ikke bemærket noget. Hun havde bare skyndt sig at sætte frimærke på brevet og få det afleveret på posthuset. Et par uger efter kommer postbudet med en overraskelse. Et brev med en indbydelse til hele Mumifamilien. Det ville glæde Himulen at se jer alle til kage og saft i det frivillige brandkorps festsal for at fejre den glædelige begivenhed og takke Mumidalens dygtige detektiver, Mumitrolden og Snif, for fundet af træskillingsmærket, som en ekstraordinær frimærkssamling igen er komplet. Med venlig hilsen, Himulen. Mumitanten har også modtaget en invitation til festen hos Himulen. Hun er æresgæst, for det var på en måde hendes skyld, at Himulens enestående frimærkesamling forblev intakt. Naturligvis fik Mumitanten også Mumimors brev. Det blev nemlig sendt igen med et nyt frimærke på.